Hej alle sammen og velkommen til denne video på Our Crazy World. Hvad skal vi lave i dag, Lise? Vi skal... Hej. Var det for tidligt, at jeg kom ind? Nej, det der, nej, det var perfekt. Fint. Det var faktisk rigtig godt. Hvad skal vi lave i dag, Lise? Vi skulle lave et forhindringsløb. Ja, vi skal lave et forhindringsløb med Mario, åbenbart. Ja. Hej. Yes. Hej. Hej. Nej, højere. Og vi ser en, og vi ser to, og vi ser en, to, tre, nu! God start. Jeg skal vinde det her pisse her. Åh, shit! Jeg tabte jo til Lise sidste gang, så det er jeg på vej for langt op her. For. Kom vi så højt op her? Åh, for satan! Går det godt? Nej, det går ikke særlig godt. Nej. Åh, nej. Nu er jeg altså højdeskræk, så det her, det... Det går ikke så godt. Jeg tror, jeg taber det her. Fuck. Hvordan var du gjorde det her, Anders? Jeg er højt skræk. Fuck! Nej! Du må ikke røre, jeg er bange for, at jeg falder ned. Jeg er jo en lille tje. Er jeg ikke god? Jo. Åh, jeg kan ikke se noget for mit hår! Hvad fanden? Kan du ikke lige få ham der væk? Jeg tror altså, du taber igen, ikke for noget. Ja, nu skal du ikke komme for godt i gang. Du kommer til at sidde fast et eller andet sted. Oh yeah! Hej! Wow! Var du lige ved at falde der? Ja. Wow, jo, jeg faldt! Wow, shit! Jeg prøver at gøre. Ja, så. Wow, shit! Shit! Jeg kan ikke det her. Fuck! Åh, oh, nej. Det er jo en lort her. Nu prøver jeg lige at vende. Shit! Bare, tør du ikke gå mandevejen, eller hvad? Jeg er lige så pivet som Anna. Jeg prøver lige at vende manden her. Hvordan kommer du så op? Yes! Kom så, min lille pige! Åh, oh, lille pige! Prøv at se den store fod der. Det er så fedt! Fede røv! Oh shit! Fuck, jeg lever startet der! Du skal bare røre jorden! Ja, alle sammen, det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her video. Hvis I gjorde, så husk endelig at tjekke beskrivelsen, outroet, og nu skal jeg ligesom, jeg kan pege det rigtige sted. Er det her? Ja, I er oppe i hjørnet. Og tusind tak til AndersB2000, der vil være med i, ja, jeg kan ikke snakke i dag. I den her video, der vil være et link til hans kanal nede i beskrivelsen. Har du noget, du gerne vil sige, skat? Jeg er rigtig glad for, at du har været med i dag. Prøv, jeg er glad for, at jeg måtte. Altså. Ja. Hallo? Jeg er kæresten her. Kan du ikke lide mig, eller hvad? Nej, jeg kan rigtig godt lide ham her. Jeg kan godt lide dig. Hallo, jeg sagde sangtræning, ikke yogatræning. Du skal have din krop med, når du skal synge. Ej, helt ærligt. Nej, den her fucking rose. Og så står du bare her i, jeg ved ikke, 10 sekunder. 10 sekunder?